Sommerfugl? Ja, der er sgu da sommerfugl lige der! Han død? Jamen, det ved jeg ikke. Prøv at vende. Den chiller bare. Nå, den er... Call Peter. Fuck, den chiller bare. Hvad så sammen, og velkommen til den her video. Max, stille. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video her. Jeg sidder i dag med Mark. Ham kender jeg selvfølgelig godt. Mark og så det. Ja, ja. Og Mark, han har sagt til mig, at du skal fandme i gang med at tage efter. Mark, han har lige holdt en lang ferie, og han har taget lidt på. Og, lidt. og livsstilen, den er ikke så god lige nu, men det vil Mark gerne lave om på. Ja. Og jeg har også lavet nogle træningsvideoer og madvideoer og sådan noget der. Og så tænkte jeg, Mark, du ved ikke en skid om mad. Nej. Du ved ikke en skid om træning. Så jeg tænkte at vlogge. En lille smule. Nok 5% af hvad du ved. 5% af hvad jeg ved. Ja. Så jeg tænkte at lære lidt af det jeg ved fra mig, og så kan jeg lære det videre til Mark, så jeg kan lære det videre til jer. Så I kan følge med i den her proces her, hvor Mark han skal til at lære omkring mad, fordi Mark han køber næsten kun færdig mad. Ja. Kan du finde ud af at lære mad selv? Det kan jeg godt, men jeg er bare et rigtig, rigtig doven menneske, så det får jeg ikke gjort til tit. Men så det er også det, vi skal sørge for, det er at lave nogle retter, som der er hurtige og nemme at lave. Den der pizza, der skal vi også lige lære at lave en eller anden dag. Ja, det er nemme. Den er fucking nemme. Det kan jeg godt lave. Der er virkelig nogen, der er nemme. Men den ret, vi skal lave i dag, det er der faktisk også meget nice af, fordi du kan lave en kæmpe portion af gangen. Og så kan du faktisk gemme den ned i fryseren, og så kan du bare varme den op. Ja. Så det holder 100, og så kan du have dem, altså jeg tror jeg lavede 8 kilo tilbage i februar, det holdt en uge eller sådan noget der. Men det holdt så længere tid, det er fordi jeg ikke kødsovs hver dag, men du har cirka til 8 dages måltid. Ja, men vi skal også lave noget varieret, ikke? Det skal også være varieret, ja, så det er jo lidt, men så kan man fryse det ned, og så kan man spise det på et andet tidspunkt osv. Så det er det, vi skal begynde at gøre nu. Vi skal hoppe ind og lave maden, og så bagefter hopper vi ind og træner, og så skal vi træne ben i dag. Så får I lige en lille set eller en lille pas der med forskellige øvelser, som I så kan bruge. Og så træner jeg altid mave til slut, som I så også kan vælge at bruge. Men skal vi bare med i køkkenet? Lad os gøre det, mand. Gør med, Max. Godt. Vi står i køkkenet nu, og først skal vi lige vise, hvad for nogle ingredienser vi skal bruge. Vi skal lave kødsovs, så derfor skal vi selvfølgelig bruge noget hakket oksekød. Det skal selvfølgelig være den med lav fedtprocent, fordi det er der ikke nogen grund til at have for meget af. Og så har vi selvfølgelig kort dato, fordi den er på tilbud. Og så har jeg købt en pose revne gulerødder. Det gør det jo bare endnu nemmere. Man kan selvfølgelig også bare købe normale gulerødder, det er også meget billigere. Men den skal bruge cirka 400 gram af. Jeg vil sige, at når man laver den her kødsovs her, så hvis man sådan skal forøge størrelsen, så skal der sikkert være lige så meget oksekød, som der skal være gulerod. Så skal vi bruge nogle fede hvidløg, der skal vi bare lige bruge stykker. Man skal bruge en omgang. Der skal også være lige så meget hakket tomat, som der skal være oksekød. Så hvis du har 1000 gram oksekød, så skal der også være 1000 gram hakket tomat. Så skal vi bruge noget pasta. Det er lidt efter, hvor meget man sådan skal bruge. Det er bare lidt tilbehør til. Jeg plejer at bruge 50 gram ukogt pasta til frokost og 80 gram til aftensmad. Så skal vi også bruge cirka et godt stykke. 1-2 løg cirka på en portion. Det kommer an på, hvor glad du er for løg. Og så skal vi også bruge nogle andre grøntsager. Jeg var godt at købe noget bladcelleri, men det havde de åbenbart ikke noget af på den her tid over. Jeg ved ikke hvorfor. Men så har jeg købt nogle porer og nogle forårsløg. De skal også bare smadre et stykke og bare smides ned i. Så har vi så også nogle krydderier her. Spidskum. Det er rigtig vigtigt, fordi det der gør, at kødsovs det smager godt. Så er der også noget paprika, noget chili, fordi det skal selvfølgelig være en chili con carne. Og så har jeg så sådan et Santa Maria mix her, jeg har også bare taget med hjemmefra, chili con carne mix også. Sådan kan man også bare hamre igennem med. Men jeg vil sige, hvis man har paprikaen, og man har spidskummen, og man har chilien, det er egentlig bare det, man skal bruge for at lave en god kødsovs. Og selvfølgelig også noget hvidløg og noget løg og sådan noget der. Og så er der også lige en lille pose peanuts, fordi så kan man lige toppe dem af en gang med peanuts. Dem skal man ikke have forværet mange af, fordi de er jo ikke mega sunde igen, men de smager nice nok, så en lille omgang af dem ovenpå, de skader ikke. Men vi skal bare i gang. Kødet, det skal bare lige have lov til at lige at blive brunet lidt, og så smidt nogle tomater oveni. Så det får jeg lige gjort. Okay, nu har vi fået oksekødet på en gang, og det står lige lige smæk nok på den her. Der skal også bare en masse krydderier i, og det er jo bare lidt, det er bare lidt mere følelser frem. Du kan ikke få for meget af det over chilien, for den krasser lidt, men en god omgang spidskum, bare have lidt at leve af. Så ser du meget der, så det er lige sådan et godt lag der, så kan man næsten ikke få for meget af. Og så skal der også noget paprika i. Det skal også bare godt af. Sådan der. Og chili. Det er også bare lidt, hvor meget man kan lide. Nu kan jeg rigtig godt lide chili. Prøv at tage den her over en gang. Så se, hvor meget der bliver krydret til. Sådan der. Så det er en god krydderblanding det der. Det, altså krydderierne, det skal man ikke spare på. For det kun hvis det er sådan noget, der er blandet op med sukker og alt muligt. Så er det jo selvfølgelig noget dårligt noget. Men det er det som regel ikke. Men så skal det bare lige brunes en gang. Og lige sørge for, at det ikke er sådan helt råt stadigvæk. Når det er det, brune en gang, så tager man noget tomat på ren en gang. Så imens man gør alt det her, og mens det lige står og simmer, og mens det lige står og koger, eller det står og det ene og det andet, så er det, at man lige kan skære grøntsagerne imens. Og der har jeg de her to løg, og så skal vi også lige have en... Lige for noget meget, vi skal have det her. Jeg tænker bare, at vi tager to hvidløg, så det skal ikke smage kun af hvidløg. Så, men det får jeg lige skåret ud en gang, og sådan noget der. Jeg har sådan en rigtig smag den her. Jeg kan faktisk lige prøve at demonstrere den en gang. Du har slet ikke set sådan et her før, Mark, har du det? Jo, jeg tror, du har vist mig en gang. Lad os se, hvad Wish-flækkeren kan lave. Det er sådan en rigtig Wish-maskine, det her. Nu kan
heller ikke lide løg normalt, Mark. Kunne du det? Nej. Jeg tror ikke, hvis det er små stumper her, så gør det ikke noget. Jeg vil stadig gerne undvære det, men nu tager vi løg i. Så meget kan man heller ikke smage det. Nå, du er åben. Det er godt, Mark. Man skal være åben for det hele. Man kan ikke tage at være løgsuppe. Det er jo trods alt stadig kødsauce. Ærlig, jeg tror, der bliver et meme ud af, at du står og gør det der. Ja, meget stor. Nej. True. Make it a meme, man. Make it meme. Så nu køds. Nu prøv at se kød en gang. Det er blevet dejligt brunt. Det var sådan, det skal være. Og så tror jeg, at vi bare kan tage det her. Og så bare hælde lige med det samme. Husk at købe merch. Masser af mandemerch. Fucking, din hund hopper bare op på mig, så nu er bare helt brunt. Er det engang doggo-proof, eller hvad? Det er ikke doggo-proof. Jo, hvis det er sort, så er det. Plads det her rundt en gang. Chakket schumater. Så jeg skår hvidløgene, skår det derud, og så smider jeg bare det hele sammen. Jeg får lov til at simre lidt det her, lige sådan 2-3 minutter. Så nu skal jeg bare lige have smidt det gulerod oven en gang. Ja, man må godt lige sådan tage en halv omgang ad gangen, fordi det er lidt noget tørt noget der her, så det skal lige blandes ordentligt sammen og sådan noget. Du ved, hvis jeg streamer det her, så kan jeg bare få det ind på streamen, og så kan jeg bare sige, gør det rigtigt, Jack. Ja, vi skal lave madstream, skal vi ikke? Jo, 100. Så er det. Men også udover det, hvis jeg så laver mad på streamen gang, så kan det være sådan en nazi-kok i chatten, der sidder og siger, det er ikke sådan, man gør, Jacks. Det er fandme ikke sådan, man gør, mand. Den skal have 5 minutter mere, det er 100. Bare, men altså, det hele det skal bare blandes sammen, det er pisse nemt at lave. Det er bare, man skal bare lige sørge for, at det der oksekød, det er brunet. Det er næsten det eneste, man kan gå galt i byen med. Ja, det ser ikke så svært, du gør det. Det er jo bare at køle lortet i og varme det op, mand. Stort set. Fandme meget guldordet, det her. Jeg tror, det er middag i hvert fald. Ja, det tror jeg. Jeg tror også, hvis man tilføjer en lille smule vand, fordi det er meget tørt, det der guldord, det her. Ja, det ser godt nok meget guldord fixeret ud. Guldord fixeret ud, ja. Der er nok mange guldorder, mand. Der er fucking mange guldorder. Vi tager lige noget vand i, tænker jeg. Det er lidt mere sovset engang. Jeg har ikke smidt for mange guldorder, ikke? Måske. Jeg tror bare, jeg lige skal have lov til lige at blive lidt mere vandet, men der kommer selvfølgelig også alle de andre ting oveni jo. Det er fandme gulerødder med kødsovs lige nu i hvert fald. Ja, det er det. Men det er det, der er med, hvis man skal tabe sig, og hvis man spiser noget sundt, så skal man bare sørge for, at man spiser rigeligt med grøntsager. Dem er der jo ikke en skid kalorie, de mætter bare rigtig meget. Og så tænker man nok, at det godt kan være træls at spise grøntsager, men hvis man får dem på den der måde der, så lægger man jo ikke mærke til det nærmest. Så det holder. Så er der nok flere løg i, eller hvad? Rigeligt med løg i. Se, nu ser det lidt mere vådt ud, gør det, ikke? Så må jeg se, om det smager lige så godt, som sidste gang jeg lavede det. Nej, det er ikke svært at putte i. Og lige putte nogle af de der forårsløg i, som jeg valgte at putte i. Og det er egentlig lidt ligegyldigt, hvad man putte i grøntsager. Nu har jeg bare... Det var lige dem, der var nede på tilbud, dem, der var der nede i spar. Sagt, nu er det ikke den. I forhold til lige der, vi smider det i. Det er fordi, de der guldover der, de skal lige suge noget væske til sig. Så hvis I er ligesom mig, så behøver vi ikke smide løg i. Men så skal vi egentlig også have noget pasta i, og hvor mange vi er tre mand, der skal spise. Frokost. Bum. Bare ned med svineriet. Bare en masse. Er det ikke bedre at tage grov end pasta? Det er faktisk lidt ligegyldigt. Men det mætter lidt mere, men du spiser du så pikke mange grøntsager, at du nok skal gå midt i seng. Så er vi sikkert 160 gram. Hvad? Er det per person 160 gram eller hvad? Nej, det er tre mand. Det er ikke pasta kødsovs, det er kødsovs med pasta. Helt vildt lidt pasta, man skal have, men det er jo fordi, altså, det er jo bare carbs. Det er fordi, pasta er det mest usunde med det her. Det er der, kalorierne ligger jo. Ja. Fordi altså... Det der, det er godt for mavski. Det der, det er bare dessert. Vi engang fået til maden. Det der, det er til tre mand, og vi engang fået alle de. Hold nu kæft, man. Det er fordi, jeg kan fucking godt lide mad, og det jeg havde ved dengang, jeg skulle tabe mig, det var, at jeg skulle spise mindre mad. Men så fandt jeg ud af, at du kunne egentlig godt spise mere mad. Du skulle også spise det rigtige mad. I stedet for lige at tage dobbelt op på pasta, så tager man bare lige halv ned, og så dobbelt op på grøntsager. Jeg tager noget om bryg, du har lavet. Ja, det er godt ikke bare mosekolen, der brygger. Godt, så har kødsovsen fået lov til at komme igennem, og det har pasta egentlig også. Den glemte vi faktisk lige at starte, så den var lidt lang tid under. Bare lige have fyret op her en gang. Fandme bare en skefuld af vind ud, det her. Sat med nummer nu på. Er der ikke sikkert lige meget der? Det er vi det så. Der kan godt være lidt mere end det. Er du klar, eller? Ja, det ser. Jeg skal lige se. Det ser frødrende ud, mand. Ja, jo, helt vildt. Vi har sriracha om på os. Hvad er det? Det er det, der er stærkt noget. Ja, 100. Ja, jeg kan på med det, mand. Men bare, jeg skal lige se, bare fyre den af, men jeg har lige sagt ikke for meget. Ah, prøv lige at se, mand. Og hvis man lige skal flotte sig lidt her engang. Ja, men er det der ikke kom i? Jo, men det er fordi vi havde to af dem, så jeg tænkte bare, at lige pludselig havde vi lidt for meget på. Så er der fandme peanuts. Er det bare fordi, hvis du laver det der, lige så kan du bare lave til 5 dage i din fryser, så er det bare edfest. Men det er jo ikke, jeg ved ikke, hvor meget det er kødsovs, der er, fordi normalt spiser man jo pasta og sådan en smule kødsovs til, men det er det jo bare en masse kødsovs og sådan en smule pasta til. Nå, describe taste. Det smager 100. Kan det ædes hver dag, det her? 100 marmeladeklatter ud af 100.
Jamen, ja, nu har jeg lige set, hvordan man gør. Der skal bare ikke så meget løg i. Okay, det er jo mad, jeg skal have. Ja, hvad skal vi i stedet for løg så, hvis jeg ikke vil have løg? Hvad kan jeg så smide i stedet? Smage løgene, kan du? Det er jo bare, altså, okay. Om det er løg eller hvad det er, det er jo lige meget. Det er bare fordi, der skal grøntsager i, fordi det skal vist. Hvad kan så ærter og sådan noget? Og... Ja, jeg tror ærter, det er måske lidt sjovt i kødsovs, er det ikke det? Jo. Hvad skal så i stedet? Bønner? Ja. Fri. De der røde kidneybønner, dem kan du også smide, så er det jo bare til kong Karen. Ja, det er 100. Så hvis du kan lide dem, så fyrer du bare i med dem. Nå, foderfredag, hvad giver vi ind på skalaen? Hvad er top? Det er 10. Er det, hvad stiller man op mod, om det er sådan... God foder, eller... I forhold til det sund mad, eller er det i forhold til... Ja, i forhold til det sund mad. Skal vi lige sige i forhold til det sund mad? Okay. Ja, i forhold til det sund mad. Jamen, sådan, fandme det er lækkert. Det er i hvert fald 9 eller sådan noget. Jeg giver den 8 ud af 10. Kan vi lige optage efter, når I har spist, hvordan hvor mæt I så er blevet? Fordi det der er problemet med sund mad, det er, at man, sådan, man bliver ikke mæt, fordi man skal spise mindre mad. Men det er fordi folk lige tror, hvis man skal tabe, så skal man spise mindre mad. Det skal man jo ikke, man skal bare æde sådan noget her. Men er det ikke hårdt at tænde og træne på sådan en skål her? Du kan jo heller ikke bil på tom tank. Jamen, vi har lige spist, og Mark, blev du mæt? Det gør jeg fandme. Spist op? Ikke helt, næsten. Men det er kun en god ting. Det er kun en god ting, jeg har spist op selvfølgelig, for jeg æder bare som svin. Så ja, jeg kædede mere end ham jo. Ja, det er vildt, selvom jeg er så fed. Så, men ja, men det, altså, jeg tror Max har spist 400 kalorier der. Skal du op træne? Skal vi? Det holder 100. Hvem skulle have troet, vi skulle nå herinde i dag? Ja, det er spændende. Hvad, normalt når jeg træner, så kører jeg lige en halv kilometer, hvor jeg går med 8 incline. Og så kører jeg en halv kilometer, hvor jeg løber. Nu er alle løberen så optaget, så det springer vi lige lidt elegant over i dag. Hvad hedder det? Den første øvelse, vi laver her, fordi nu prøver vi lige squat, og det kunne du slet ikke finde ud af. Og det tror jeg også, det er, fordi det er en lidt mere avanceret øvelse. Marks balance, den er ikke særlig god. Nej, den er virkelig ringe. Den er virkelig ringe, så vi starter lige med noget simpelt, tror jeg. Det skal fucking ikke blive nærmere i kommentarer, for så smadrer jeg. Når jeg bliver buff, smadrer jeg. Vi tager bare en dumbbell i hver hånd. Og så kommer bare ned. Og så gør man sikkert bare det 20 gange eller sådan noget. Du får fandme ikke mig til at lave 20 i hvert fald. Hvis man skal gøre det endnu sværere, så kan man tage en af de der forhøjninger der, og så gør det op på sådan en, så kan man komme endnu længere ned. En min forhånd og så ned med det andet. Hvad skal så nu? Så tager du det andet ben tilbage. Ja. Og så frem med det andet ben. Ja. Og skifter det bare. Okay. Ja. Shit, men så er vi i gang. Sådan der. Det kan også være, det er fordi, der er for meget vægt på. Skal vi have mindre vægt? Ja, det kan også være, det er for meget vægt på. Altså, jeg vil hellere bare stå og gøre sådan her, hvis jeg skal være helt ærlig. Men, ja. Jamen, så går lige over og finder andre vægte. Der er no way, altså ringe form. Det man så også kan gøre, hvis man skal gøre det lidt mere avanceret, det er, at man smider sådan en bænk derpå. Den har Max så slet ikke brug for, fordi der bliver der struggle med. Ja. Jeg er virkelig, virkelig dårlig form, og det mener jeg. Altså, total wake-up call er, at vi skal fortsætte. Ja, selvfølgelig skal vi fortsætte. Jeg vil lige sætte Mark til at lave det næste øvelse her. Det er knæppe moves, det her. Det er knæppe moves. Så normalt der kører man lige... det er du bare klar på. Det er da bedre end den anden i hvert fald, det her. Ja, ja. Der er fascineret over min mave, den kommer så højt op. Den her, siger du. Den skal man bare ligge og skubbe op med. Du skal bare ligge ned med sådan med... Hernede omkring. Ja. Er du skal holde på den, så tæller den jo ikke. Ja, ja. Du er så langt op, du kan med benene og sådan ned i hælen. Er det hårdt nu? Lidt. Så der er lidt mere modstand på i hvert fald. Så hvis jeg sigter efter 12 gentagelser, altså nu har jeg 14 kilos vægt. Jo, jeg tror fandme folk laver memes med os. Med den øvelse her. Godt meme potential i hvert fald. Sikkert næste øvelse for Mark her, det skal være en benpres. Den er forholdsvis simpel, plus man løfter trods alt nogle kilo. Hvad gør jeg lige den her? Man løfter trods alt med sin egen kilo hver dag, så må det ikke om, at man også kan med den her. Så prøv at tage 10 af dem. Så når jeg gør sådan her, okay, godt nok. Så kan du flippe den. Sådan der. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, så bare træk den tilbage. Boom. Var det hårdt? Fuck, mit liv er fed. Skal vi tage en tur med på? Nej, ikke lige nu, det er okay. Du skal lige sidde ned resten af dagen, så du kan godt få lidt tryk på. Nu er det så Maja, det er 60 på hver, så det er 120 i alt. Så gå efter 12, på mindst 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, præcis. 8, kom nu, 9, 10, sådan der, 2 mere. Så godt. Glem det, mand. Jeg tog 10 ligesom før. Du skal også sørge for, at du skal ikke strække helt ud i knæene, for lige pludselig kan vi finde på at gå den anden vej. Det er ikke så rart. Så er det lægtid. Hvad siger du? Hvordan får jeg den her opad? Du sætter tæerne på den der. Jeg vil ikke få den ind.
Hvordan sidder tæerne? Ja, man kan tage den her op, tror jeg. Wow. Hvad så? Skal lige... Den der. Den her. Prøv at hive den op. Den der. Ja, jo tak. Er det bedre, eller skal den længere ned nu? Ej, det er fint. Ikke meget fint? Ja, det kører. Jeg skal bare lige væk på, ikke også? Så tag 12, eller tag 12 af dem, hvis du gør. Du skal gøre den så meget på tæerne som muligt. Du skal mærke, at du skal gå lige i lægen. Kan du ikke også det? Jeg tror jeg. Jo, det gør det. Kan man altid sådan nogle flere kilo på. Okay, det går i lægen, ja. Det går i lægen. Super. Jeg får det op. Du skal også huske at tælle. Du skal ikke tage for mange. Bare tage 12 styks. Så ved ikke, når man holder, så man holder den sådan ned i lårbasen. Nej, det er det. Det er godt. Det er fordi, så når man er op, så holder man lidt igen i benene. Og så når man går af, så er det bare... Den, så den sidste øvelse, den her, den tager man også cirka til 4 af. Nå, det er den der. Ej, jeg ser det. Det er bare så langt op til øvelsen, som man kan. Jeg er 34 på der, men jeg kan godt tage mere, tror jeg. Så skal du bare smide den helt op i numsen, hvis du kan det. Så langt op til numsen, som du kan. Så tager du 12 reps. Der er slet ikke nok på, mand. Der er overhovedet ikke nok på, mand. Der er ikke nok på. Okay, da mig og Mark var færdige med ben, så var det, at vi valgte at sige tak for i dag, men alligevel så vil jeg godt lige vise jer nogle maveøvelser, som jeg plejer at køre i slutningen af hver træning. Jeg plejer at køre sådan et supersæt her, hvor der er laver tre forskellige øvelser. Jeg kender ikke navnet på øvelserne, der er nok nogen i kommentarfeltet, der nok kan give et bedre bud på, hvad det hedder. Men jeg laver tre forskellige øvelser, hvor der er, jeg tager 20 reps af hver, hvorefter jeg laver 1 minuts plank. Hvis det var, I godt kunne lide den her type video her, så må I meget gerne smide et like og en kommentar. Det her det er en videoserie, hvor jeg gerne vil vise jer, hvordan man altså lidt omkring mad og lidt omkring træning. Fordi jeg skulle til at vise Mark alt det her, og så kunne jeg ligesom slå to fluer med et smæk med at lave nogle fede træningsvideoer til jer. Samtidig med, at I kan følge med i Marks proces. Jeg håber jo ligesom, at han kommer til at hænge ved det her, og han har fast besluttet på, at han skal til at træne, og det bare skal spille. Og det vil jeg gerne hjælpe ham med, og jeg håber også gerne, at I følger med den og ser her. Hvis I gerne vil se mere træning, hvis I gerne vil se mere omkring mad, jamen skriv det gerne i kommentarfeltet, hvilke retter vil I gerne have, jeg skal lave næste gang måske. Man kan lave lasagne ud af den her kødsovs også blandt andet og sådan noget der. Og der er mange forskellige ting. Så nævn nogle ting, som I synes der er nice. Jeg ved ikke, nogle pastaretter eller nogle risretter. Og så kan jeg prøve at lave en eventuelt en sund version af det i næste video. Jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Håber I nød den her video her. Og så ses vi bare i min næste. Peace out.